Okay. I dag så skal vi få Mikkel og 2 andre random gæst til at rate alle cykler, der er her. Du må godt filme mig jo, bare lige for at hurtigt se dem her. Yes. Okay, Mikkel. Ja. Hvad synes du om den her grønne full suspension uden sæde? Jeg har kørt på den. Ja. Bremserne, ja. Der mangler nogle ting til, som vi har smidt væk også. Det forbremsen virker faktisk. Det er overraskende. Det gør den her også. Man skal bare lige presse ud igen. Ja. Okay. Front suspension ved jeg ikke virker. Ja, det virker ikke. Den er sgu ikke lige... Backcoilen er ikke særlig god. Den virker? Den virker, men den er ikke særlig god. Pedalerne jeg ved ikke, hvad der sker for gearskifteren her. Nej, okay. Den har ikke været brugt i flere år, den her. Så jeg vil nok give den... Er det ud af 10? Ja. 1 ud af 10. Kun fordi det er full suspension. Og 9 virker? Sådan 4 ud af 10. 4? 4? Det var da rimelig godt. Ja, det tænkte jeg da også. Det er en god solid en. Men det er kun på grund af kølen. Ja. Her er mig og Oliver. Mig og Oliver har lavet. Ja! Tag den op. Ja. Okay, jeg ved drikkekolder. Alt hvad jeg har prøvet indtil videre, der har Og den her har I faktisk ikke set. Men Nej, det er mig og Oliver, der lavede den her. Helt selv. Eller vi har fået den af en af vores venner. Men så har vi... Lad den om. Igen. ikke rør ved sædet for meget. Jeg har fået en af venner. Ja, det fandt jeg ikke. Hvad rated den? Okay, lad mig lige forklare. Ja. Nej, okay, ja, fair. Gripsene, jeg synes, de er rigtig gode faktisk. Bedste grips. Det er lidt irriterende ødelagt her. Ja. Så stemmen er ikke lige mig. Nej, den er også på hovedet. Det er, no joke, det er de bedste silverforks, jeg nogensinde har prøvet. Yes, det var meget. Så sædet, altså... Hvad så med stillet, synes du? Sådan selve stillet. Fanden, altså... Det er fint nok, bare. Okay, og på den her, man kan både lave barspin på den her. Men det helt nye er, at man også kan lave sædespin. Hvad synes du om selve stillet? Hvad? Stillet, altså sådan selve cyklen. Nå, jeg synes, det er lidt til, den er så ridset. Ja. Men ellers, den har nogle fede farver. Hvad med dækkene og sådan noget? Hvad med gearne? Dækken er god. Den er virkelig god at køre på. Men jeg vil give den... Fordi jeg selv har prøvet at køre på den, så... 6,5. Har du kørt på den omkring hele dagen? Vær lidt. Så rykker vi videre til Oliver og ser over. Okay, Oliver. Ja. X-signen her. Ja, sådan her. Nej, jeg tager den lige ud. Oliver, inden vi lige begynder, så vil jeg godt sige, at jeg er ked af det. Ja. For hvad? For hvad? Du, bare, jeg kommer til at roaste lidt. Ja, det er fint. Lad os begynde her, ikke også? Hvis vi lige starter med at teste her, ikke også? Prøv at kigge det her. Altså, den ryster lidt hernede. Det var efter, at vi skiftede. Ja, vi skiftede. Det Det er ikke rigtig min skyld kun, altså. Nej, det er men Nej. det er sådan... Varm drikkekolder. Ja, den er Det meget. passer bare ikke til alt cykler. Jo. Nej, bare lige sådan, ikke fordi jeg godt kan lide drikkekolder, det er ikke det, så fordi jeg rated også drikkekolder på den der. Men bare forklare, drikkekolder, det er varmt på nogle cykler. Gripsene, de er der. Ej, okay, de er fine nok. De er fine nok, ja. De virker, altså. Gearne, rev shift. Det er min skyld. Det var sådan lidt at spække. Ja. Og så, ja, det er ikke lige mig. Jeg har prøvet at køre på den nogle gange. Den er ikke mig. Ja. Lad mig sige sådan. Det kan også være Kan jeg godt ændre den der rating? Ja. Så vil jeg godt sige, den der. Så finder vi på den nok også. Den der 3 ud af 10. Rigtigt? Ja, du sagde 4 ud af 10. Ja. Og så den her 4 ud af 10, fordi den rent faktisk kører. Ja. Den er ikke nogen kæde. Ja. Så er vi på røde. Skulle vi... Er det Airwalk eller? Nej, Airwalken, den bedste, så den venter vi med. Jeg ved ikke med bedste. Min Marita her. Ja, vi starter ud med, det her, det kan jo bare, det kan vi gå ind og ændre lige nu, hvis vi har lyst. det er jo... Det var bare lige sjovt at lave hurtigt. Og så, Nej. forlygt, den virker rigtigt. Det ved jeg ikke, hvorfor skulle... Fox suspension, dog. Men det er en lidt gammel en. Men, Den er fin nu. og fuck, den lige kører smooth, den her. Prøv lige at gøre den her. Jeg ved det godt. Jamen, den Den er altså, det er tight. lige til at... Ja, noget jeg skal nok lade være, Oliver. Jeg kan godt se, hvordan du kigger på. Altså, så ryk videre. Ja, sædet. Jamen, sæd, det er jo... Jeg har et sæd derinde, altså. Så hvad, skal du også lige tage sædet fra min? Jeg skal ikke ind og sæde på din. Jeg vil hellere have det der end det der. Jamen, det Jeg hader farverne på den her. Jeg har et helt nyt, helt nyt af det hjemme. Og så, jeg kan godt lide den her skærm. Den kan jeg godt lide, når jeg er på cykler. Den er bare en fed faktisk. Handlebaren er ikke lige mig. Jeg kan heller ikke lide, at den handlebaren ser så rodet ud. Der er så mange ting på den. Ja, jeg kan bare fjerne den. Ja, men Det har jeg bare ikke gjort. stadig. Stadig. Sig, i forhold til, hvor gammel en cykel er, den er fra 2012, den her jo. Ja. I forhold til, den er fra 2012, så vil jeg godt give den en
Ja, og så har vi selvfølgelig kampfarbatalje. Den skal vi ikke glemme. Ægte er det måske ikke. Nej, men jeg ved ikke om Den det er der, okay. Den er rimelig god. Det er det, der gælder. Ja, okay, skal vi gå videre til den? Nej, jeg vil De er ikke inde i. det vil jeg sige, altså de er gode, men De er lidt jeg ved godt, hvordan dit skinben har set ud på gangen, ikke også, Simon? Ja. Det ved man godt. Så vil jeg give den en 6 ud af 10. Okay. Så giver den der mere min. That's wild. Okay. Det er rigtig nok helt. Videre. Okay. Nej, vent lige. Og snaps her. Men den her spagbrems virker jo ikke. Nej, det er jo færdigt. Den har ikke engang bremser. Ej, okay, det er også sjovt. Tager vi den næste her. Så lige op. Airwalken. Okay, inden I lige siger, ikke også? Shitmounten er grim. For det første, ikke også? I ikke prøve at køre på den. Den kører faktisk godt. Den kører ordentligt godt. Lad mig lige. Okay. Okay, første cykel, han gider prøve den. Den har det mest en forbrems, som virker. Som sidder det forkerte sted. Bagbremsen, Den er lidt hård. den er der. Nå, Simon. Jeg ved sgu godt, hvad der er galt nu. Hvad? Prøv at kigge det her under her. Det tager vi efter. Ja, det tager vi efter. Hvad var noget? Jo, men okay, og så vil jeg godt sige, rusten er godt. Det har sin charme. Altså, det har sin charme. Det får man ikke overalt. Gearskifteren. Altså, Det er sådan en gammel SIS Shimano gearskifter. Du kan sætte, der står Shimano her. Så det er de helt gamle. Der står også smidt på her. Ja, det ved jeg godt. Altså. Jeg ser klump. Ja, det er godt. Okay, men det er de gamle til City Bikes. Okay, og så har den sådan en her bag. Du vil godt lige være med så snappe med pigerne, da vi lige er i gang med det her. Ja, bare videre. Man kan sidde heromme, så kan man sidde 2 på en cykel. Ja. 2 på en cykel er altid varmt. Og så varmt. skal man få en Giat lige i hovedet. Okay, hvad rater du? Sådan praktisk. Der er sgu ikke meget mere at rate. Altså sådan. Praktisk og udseende. Udseende. Hvorfor Okay, skulle nu du giver høre den det? overall score. Okay, prøv mig. 10 ud af 10. Jeg er ude her. Hvad? Tak for i dag. Ja, men tak. Okay. Det var så Mikkel, der rated de cykler. Alicia hører jeg komme ud lige om 2 sekunder og rater alle cyklerne igen. Ja. Og så til sidst så skriver vi, hvad alle sammen er rated overall, og hvad det average bliver. Alicia? Ja, men vi ses lige om 2 sekunder. Okay, i dag så skal Alicia her rate alle de cykler, der er her. Ja. Lige her, inklusive Olivers også. Okay, Alicia, vi starter med den grønne her. Konsistensen. Sådan en udseende, og sådan, den kan ikke rigtig køre, så du kan ikke sådan. Jeg ved ikke lige hvorfor jeg kan ikke lide, at der ikke er et sæde. Det synes jeg, man har brug for. Nej, okay, færdigt. Men bare lige sådan overvejt Det er så også fair nok. Overvej et sæde her. Ja. Så vil den være god, men den er ret lille. Men jeg kan godt lide farverne. Ja, grøn og sort. Ja. Og hvid. Og hvid. Den er lidt slik. Ej, der er sådan en farve her, det er meget fedt. Ja, sådan en kinesisk farve, ja. Ja. Men ikke lige min... Men prøv at se den her. Dæmpe om det. Ja. Okay. Det sejner ikke. 6,5 ud. Prøv lige at teste den forreste også. Nej, den virker ikke. Nå. Okay, så rykker vi. Hvad tog vi? Det var den der. Hvad det giver den? Ja. Og så er det min efter. Ja. Den her. Vi har selv lavet, mig og Oliver. Altså, den har ikke nogen bremser. Nej, Og den har jeg lidt regnet. den drejer på sædet. Nej, men det er fordi, de Ja. sæder jeg havde før, Ja. Oh my god. det sidder på den der. Så det rykker. Jeg Sådan der. jeg synes, det er ret fedt, at man kan sådan dreje styret hele vejen rundt. Ja, bare spænd. Man kan også gøre sådan her, bare gøre sådan her. Men ja, yes. Og jeg synes, det er fedt, at man der er sådan en den holder. Men Jeg synes, det er fedt, du ikke har lagt mærke til at stemme på hovedet. Jamen den er sådan lidt på hovedet, men det lægger vi ikke nå, mærke til. det ved jeg ikke noget om. Nej, Det er fint. Men jeg giver den en 4 ud af 10. Okay. Den er Ja. meget usikker, den er meget usikker. Hvad sådan med udseende? Hvad vil du så sige? Udseende, så får den en 7, den er ret fed. Jeg ved ikke, om den er lidt. Kom så lidt. Okay, så rykker vi videre til Olivers bike herovre. Ja, den er sådan. Er der nogen, der har taget en bid ud af sædet? Ej, Hvad er det det, der var er Jeg galt? faldt en af gangen, men
Drikkevandsholder igen. Meget fedt. Ja, mand. Ingen kurv. Hvorfor det? Den havde der ikke nogen ingen kurv. kurv på Den den havde her? ikke nogen kurv. Hvad skal jeg bruge en kurv Okay. til? Til at holde til ting i. Ja. Det har man lidt en bryg Meget til. basic. Ja. Sort. Lidt hvid i det også. Ja. En god lygt. Forlygt. Ja, den Den er der ser- flere lygter? Ja, der er en baglygt. Det er sådan lidt normalt at have en baglygt og forlygt. Det ved jeg godt, men de laver sådan nogle ulovlige cykler. Nej, vi gør jo ikke. Ja, vi gør. Vi har ikke lavet en eneste ulovlig cykel. Jo, I har. Og jeg har planer om det. Planer om det? Det ved jeg ikke. Udseende. Lygterne er altså ret fæsende. De er sådan ikke så gode. Det, Den er det er rigtig helt god, nat. men den der Nej, helt det er helt dag jo. Selvfølgelig er de ikke så okay, gode. prøv udseende, og så rate den sådan. Udseende, det er den dummeste ting, du kan spurgte om med den cykel, mand. 3. Okay, men Nej, hvor 2,5. godt tror du, den kører? Ikke så godt. Eller jo, godt mener jeg. Okay. Jeg skal spule den cykel. Det kan godt være, at den bare får en halv op. Er det sådan en mountainbike eller hvad? Ikke sådan rigtigt. Ikke helt, men jeg bruger det til sådan, men det er mere sådan en citybike. Ja, det ligner... Den var mere mountainbike, hvis den her var lidt længere. Du ved. Det har de været de der 2 mm. De der 20. Jeg kan ikke lide, at sædet og styret er på samme niveau. Højde. Højde. Jeps. Fair nok. Okay. Så skal du se den Og det er der hen, også- mand. Nej, du mangler 2 mere. Ja, nej, er det ikke Simonsen nu? Altså, du skal lige rate den her, hvor god du tror, den cykler. Du sagde bare god. Det eneste, den er god til, det er at køre normalt. Ja, det er også det, jeg mener. Så giver jeg den en 5. Okay. Hun har ikke engang kørt den. Nej, okay, jeg må også sige, det er valgt, fordi hun har ikke kørt den. Så det var sådan midt imellem. Hun har ikke rigtig kørt Nej, nogen det er af den dem, her, vel? det er den. Hvad synes du om den her? Oh my god, okay. Første ting jeg vil sige er, de her de er så seje, fordi de sådan tager forskellige lys, men også de er altid så svære at tænde. Ja. De drejer aldrig rundt. Har man en hånd? Men sådan, så det får allerede sådan. De der pedaler, mand. De kunne ikke være mere ulovlige. Det lyder godt, ikke? Hurtige hjul, Det lyder sgu da godt, det ikke? ved jeg ikke. Hurtig, nej, men der er ikke noget med hurtige hjul. Det er jo bare mig, der trykker på Hurtige, gode pedaler, gode pedaler. Ja. Okay, der er bremse på begge sider. Den ene virker ikke, men ja. Det er den der. God hjul, nej, lys. Kan man godt Er se? hans lys Ja, godt? den er- godt? den Ja, er- fordi at der er mange. Hvordan kan det der lys være godt? Det ser godt ud. Nej, okay, det er den væk. Det er den refleks. Okay, ikke nogen point for lys. Fair, og så den her, den er løs, men jeg kan bare rette den lige nu. Nå, men kan man ikke bare rive den af? Nej, men det skal den ikke. Nå, men det er fordi, at man kan sådan skrue den fast. Man skal skrue den fast, så der er sådan nogle... Okay. Det burde du næsten... Hvorfor har I ikke gjort det endnu egentlig? Men ja. Jeg forstår ikke, hvorfor man har brug for at pumpe den ned. Nej, men det er, hvis man lander. Ja, Hvis så hvis du lander hårdt, så så tager gør det den ikke noget. ondt i hele kroppen, så tager den noget af skaden. Sådan der. Så jeg har ikke så mange kommentarer til den her. Hvad udseendet? Jeg kan godt lide, at det er meget godt det der. Okay. Ja, mand. Der er god mængde af forskellige farver. Det kan også godt lide meget regnbueagtigt. Yep. LGBT. Chat GPT, mand. Jeg synes, Jeg skal bare lige vise, hvad jeg synes, at det er en 6 ud af 10. 6 til 10, okay, der. Og så går vi hen til den sidste cykel her, den alle sammen. Airwalken. Sådan der. Ej, den har du godt vist mig før. Det ligner lidt sådan... Hvad er dens rigtige navn? Cybertruck. En AI-hund. Ja, det er hvorfor er hjulene så små? Hvorfor er det der så højt op? Det skal være. Ellers kan han ikke rigtig sidde ordentligt. Nej. Ude, der er så meget... Det er ikke den kønneste. Den ser gammel ud. Den er også gammel. Men den kører virkelig godt. Den kører for en godt. Vil du prøve? Det får... Nej, det ved jeg ikke. Det Ej. tror jeg ikke. Det får... Det er fair nok. Nej, vil du ikke bare prøve at sidde på den, og så se om du rater på den? Fint. Du kan også prøve sådan at køre lidt, bare sådan forhenagtigt. Ja. Så kan du sige, hvor godt. Der er så bagved. Simon dækker lidt. Sidder man lige meget godt? Den er da rimelig god. Gad hun, jeg kan godt Det høre. der legetøjscykler, jeg kan ikke lide det. 3 ud af 10. Og udseende. Hvor laver den? 1 ud af 10. Okay. Fair nok. Hvad vil du... Ja. Ja, henter du lærte? Okay, hvad vil du sige? Det var ikke så gode ratings. Det højeste, tror jeg, var... Din. Den der, det var 6,5. Nå ja. Og Men så... vi ses, ja. Nej, vent lige for helvede, mand.
Den laveste Skynd dig. den der. Bare med langt. Og Ses. nu har vi den næste gæst. Sådan der. Lykke, mand. Det er lykke. Yes. Så vi starter med den grønne cykel her. Den Ja, skal du have. igen. Er det bare det? Det er 3. gang. Bare vent, der kommer mere. Ja, der kommer mere, men du skal bare lige væk den her til at starte med. Jamen, den er jo ikke noget sæde. Nej, bare forrest. Så en 7'er. 20. What? Men den er ikke kæde, så den kan Hvad synes du sådan udseende? udseende. Du skal være ærlig. 5. 5? Det er da rimelig godt. Ja, okay, videre. Det er ikke den her, Det er den her. Hvorfor holder de alle sammen også så tæt på, altså? Hvad synes du om den her? Og sådan udseende og hvordan du tror, den kører. Hvordan jeg tror, den kører. Ja. Den- En 3'er. Prøv at sidde på den. Den er meget god. Jeg prøver lige at sidde på den. Jeg ved ikke, om jeg Den kan Jo, lave... det tør du godt. Altså, det er normalt, man kan lave barspænd, men jeg ved ikke lige med sædespænd. Nej, sædespænd, det er sådan noget. Den er ikke god. Nej, det ved jeg godt, den er rimelig hård. Den er ikke god. Nej, det synes jeg heller ikke. Ja, Men og udseendemæssigt, der får den en stabil 6'er. Okay. Den Nej, er nej. stabil. Ja. Men altså, hvordan tror du, den kører? Ja. Uden bremser. Jamen, du skal rate den. Sådan 4. 4. Det vil jeg lidt. Det er da rimelig solidt. Okay, Okay, så er det min. Olivers, den sorte her. Nej. Der. Nå, ja. Nå. Udseende 2,0 sikkert igen. Ej, Altså, prøv ikke gøre min cykel værre. vi kan godt sige Nej, jeg stiller den bare lige frem, ja. Den kan ikke holde til mere næsten. Hvad så? Hvad siger du? Udseende, der vil jeg sige, den er meget kedelig. Så en 2,5. Det er da bedre end Alicia. Jeg har sæde. Jeg har bremser. Ja, men Begge to virker. Ja, Ja. den ene er lidt dårlig, men Det er bedre end ingen. det er bedre end den Mikkel kørte på. Men ja, Yes. hvad med udseende? Ja, udseende. det har jeg sagt. Jamen, hvordan tror du så, den kører? Det er ikke særlig godt. Den kører da rimelig godt. Det gør den bare. Så får den en 6'er. Okay. Nå, ja. Okay, ikke så meget. Ja, Og så er det den her, ikke? går vi videre til My Bicycle her. Ja. Men det betyder. Den udseende, der får den en 4. Så hurtigt. Det var fandme hurtigt. Okay. Ja, hvordan tror du, den kører? Ikke særlig godt. Så den får også en 4. I udseende. Vi burde virkelig investere i et kamera, der kan filme ordentligt, mand. Yes. Måske. Det blev rimelig hurtigt til sådan en dispatch, men ja. Ja, okay. Au! Så skal vi have airwalken her. 0. Nå. Hvad? Hvad med, har du mærket, hvordan den kører? Har du mærket, hvordan den kører? 1 kvart. Og det er udseende. Prøv at mærke, hvordan den kører. Og hvordan den kører, der får den 1,5. Okay. Ja. Nå, ja. Okay, yes, det var Lykke her. Ja, så du farvel. Ja, farvel. Okay. Okay, vi mødes inde i huset med dem alle sammen lige om to. Okay, hvad tror du average din rating er? Altså, ja. Okay, altså jeg troede, de her spørgsmål ville være om cykler. Det kommer. Men, Ja, men det er jo ikke kun et spørgsmål. nok sådan 5, 6. Ja. Ja, okay. Fair nok. Skal der stay humble? Yes. Okay, hvilken en af cyklerne kunne du bedst lide? Nok den der farverige en. Den hvide eller den grønne? Den der... Den vi har lavet, eller hvad? Nej... Den grønne? Den der med det der regnbølys. Åh, det er min. Ja, det er det din. er Marita, ja. Okay, hvilken en kan du mindst lide? AI-hunden. Airwalken. Hvad for en vil du have cykle på? Hvilken en var AI-hunden egentlig? Det er Airwalken. Helst cykle i skole på... Altså ærligt talt ingen af dem, men... Hvis du skulle vælge. Ja, hvad Simons vil jeg nok... Nej, han er ikke. Nej, min den er fandme at køre. Skal være helt sikker. Køre som Nok Ja. Olivers. Min er nok den sikreste derude. Ja, min den Du har ikke engang lygter. Min kører Sådan- som virkelig. Du har lygter med. Okay. Okay. Okay.
Ja, jeg har ikke rigtig så mange andre spørgsmål. Yes. Så det var interview for i dag. Nej, hvad synes du om vores mærke? Jeres mærke. Ja. Godt lide bikes. Yes. Ja. Jeg synes, Du husker det? Ja. Jeg synes, det er mærkeligt. Men fed hobby, I guess. Ja. Ses? Okay. Så, hvad tror du din sådan gennemsnitlig rating var? Sådan, hvad vil du sige? En 5'er. Ja. Hvad vil du sige, den flotteste af cyklerne var? Det vil jeg sige var Olivers, a.k.a. din. Ja. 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 Den har charme. Ja. Okay. Hvad var den grimmeste? Det var den der Simons tingling. Den der Airwalk. Ja, lige præcis. Hvilken en vil du helst køre på i skole, hvis du skulle vælge? Jamen, det tør jeg ikke. Nej, hvis du skulle vælge en. Din. Okay, hvilken en vil du helst ikke tage? Den der Simons der. Ja, den samme. Ja. Hvad synes du om vores mærke? Godly Bikes. Hvad er det for noget? Vores mærke? Jo. Det er en fin. Noget du vil sige om det, eller? Nej. Ja. Men ses. Ja, jeg skal smutte nu. Ja, vi ses. Okay, hvilken cykel kunne du bedst lide af dem derude? Må jeg godt lige, jeg sidder lige med en Una opvaske Ultra. Ja. Hvad med du kommer i gang? Hurtig sponsor. Ja, sponsor. Ja, den samler jeg op efter. Okay. Hvad var spørgsmålet? Hvilken en af cyklerne kunne du bedst lide derude? Bedst lide. Ja. Hvilken en vil du helst køre på, og hvilken en var pænest? Okay, hvilken jeg helst? Den der var pænest. Den bare clean at kigge på, den giganten. Ja, Synes jeg er også. uden sæde, eller den, hvor man så kan tage sæde. Eller lige ud over stillet, men. Det er jo stadigvæk pænt. Og så den jeg helst vil køre på. Hvordan fuck ved han allerede, hvad det spørgsmål er? Nej, men jeg sagde, den er været køres på, den jeg synes, der er pænest. Du skal vel også sige, du skal også spørge, hvilken en der er grimmest. Jamen, det gør jeg også helt. Ja. Ja, okay. Hvorfor skal du filme mig for den vinkel? Jeg ved bare ikke grim for den der vinkel der. Ej, så jeg skal bare stoppe forfra nu, altså. Vi skal klippe så mange fucking gange, altså. Jeg klipper ikke. Jeg editer dig bare ud. Hvad er spørgsmålet? Hvilken en vil du helst køre på? Maridaen. Okay. Hvilken en vil du mindst køre på? Olivers. Så hvad med den grønne? Den grønne der. Hvis den bare fik et sæde, så kunne jeg godt trille lidt rundt på det. Nå, men det er jo lige nu. Nej, jeg tror faktisk, det der sæde, der er på Airwalk-cyklen, ikke også? Det var sgu da det, der var på det grønne. Jeg svær, det har været på det grønne. Nej, den der er på den grønne. Jeg svær, det var på det grønne. Det ligger stadigvæk ude på. Det var på det grønne. Ja. Okay, hvad for en synes du, der er Grimmest. grimmest? Hvordan skal han overhovedet tænke over den? I hvert fald ikke er vognen. Hvad kigger han ud på? Der er ikke nogen cykel der. Olivers. Jeg kan bare ikke lide den cykel. Hvad med Airwalk? Den har sin charme. Hvorfor gjorde vi ikke det før? Jeg ved det ikke, men det er fint. Okay, men hvad for en tror du, der er sådan mest værd af dem? Det er jo... Må jeg ikke få min trøje på egentlig? Det er ret koldt. Hvor er den? Ligge lige hurtigt, skyder lige hurtigt. Nej, altså kan du ikke... Vil det bare hurtigt? Bare lige hurtigt. Det er koldt. Det er fint nok. Så Hvilken en? vil du helst køre på i skole? Nej, det var ikke det spørgsmål, det var. Jamen, det var en af Hvilken dem. en tror du, der er mest værd? Der har du ikke engang spurgt de andre. Giganten. Nej, ikke mere skid, nej. Den grønne. Hvad med Airwalk? Airwalk? Jeg ved det ikke. Det er Maridaen der. Jeg tror, det er Maridaen. Fordi, okay, men den grønne forny. Ej, det sad ikke Maridaen på. Maridaen for ny, så. Nå, det er ikke fair nok. Airwalken for ny. Den har aldrig fandtes. Den spawner bare sådan her, altså. Okay, jeg tænker, at sådan... Der er mange spørgsmål, du kan spørge mig. Jeg har hørt, og det var stillet spørgsmål til Lærke. Og der er mange gange det spørgsmål. Hvad prøver du at sige? Hvilken en vil han helst køre på i skole? Okay,
lad mig sige det sådan her, ikke også? Giganten har ikke nogen bremser. Det er ikke særlig sikkert, hvis man lige er træt om morgenen eller et eller andet. Brems for selv! Og så vil jeg sige... Hvad vil du sige? Jeg skal lige huske, hvad for nogle cykler det var. Nå, så jeg tror bare om Ridaen, fordi den har en god forbrems. Og den bare sjov nok at køre på. Den var lige også. Bro, altså, Jeg kan stadig ikke lide at køre på den. Jeg sidder for højt op. Det ved jeg godt, man kan ret. Har du siddet på den, siden jeg tog den ned? Jeg har lige kørt på den. Ja, jeg kørte på den i dag. Jo. Og så foran ryster, den er bare træls at køre på. Den er bare varm. Uvarm for mig. Så, det er også ja. til Hansen. Okay, hvad, min ryster. Okay, jeg har... Nu synes jeg lige skal lade mig snakke med munden på hinanden. Jeg har et spørgsmål. Har du? Ej, du har faktisk haft flere. Jamen, jeg har der var også den der, hvilken en han helst ikke vil køre på i skole. Ja, hvad? Jamen, det ved vi allerede. Det ved vi allerede, jo. Hvad? Ja. Helst ikke vil køre på skole. Mikkel. Airwalk. Jeg gider ikke blive set på den der, altså har I set? Så du gad godt tage den grønne? Heller. Hvad? Trille stille og roligt, hvis vi lige fik en sæde. Nej, men det er jo lige nu. Lige nu? Ja. Så jeg stod op og trille på den. Løbesyg. Har I ikke set de der løbesyg? Jo, hvad vil du gøre, hvis det bare en vej, der bare kan sådan her? Eller hvad hvis det var en bakke opad? Den der bakke opad, hvis du tager min vej. Din vej. Ja, det er sådan en kurve, der var rundkørsel, så er der en bakke op til hen til skolen. Hvad vil du gøre? Der er bare lige meget. Nå, den. Løb. Bare træk den, ikke? Siden og så løb, ja. Jeg gider bare ikke blive set på... Jeg vil hellere... Jeg vil gad godt Airwalken. Ja, den er ordentligt lækker. Vil jeg helst. Men du vil helst køre på alle sammen. Ja. Hvad er det? Ja, mærket. Nå, hvad synes du om Garly Bikes? Altså sådan overall. Du sagde, du spurgte om du stod med et spørgsmål. Og nu har du lige spurgt om 2. Ja. Nej, jeg spurgte det ene. Jeg gider ikke jeg spurgte det ene. Nej, det er ham. Jeg spurgte det ene. Det her interview stopper nu. Nej, det gør det ikke. Hvad synes du om mærket? Hvad synes du om mærket? Jeg synes, I skal lige stramme ballerne lige en gang, og så skal I lige tage sammen til at lave en cykel snart, så vi kan sælge. I snakker, I jabber. Vi har også bare lige 10.000 til at lave det. Nej, I snakker om at gøre ting hele tiden, men I gør det ikke rigtigt. Men jeg synes... Vi snakker om, at vi har planlagt at gøre det. Ja. Jeg har ikke sagt, at vi laver en cykel i morgen. Nej. Nej, jeg siger bare, I snakker om det, men I gør det bare. Det er det, jeg siger. Man skal jo nok snakke om tingene. Ja, men I snakker lidt for meget om det. Betaler du? Det vil være dig. Ja, I må faktisk godt sponsorere os, hvis I vil lave vores første cykel. Ja, hvis der er et eller andet mærke, der ser du sådan en Red Bull eller sådan noget, det kan godt være der ikke. Jeg tror ikke Red Bull ser den her video. Jeg har ikke engang lavet en cykel, og bør forvente allerede Red Bull skal sponsorere. Så stopper vi lige med at snakke herovre. Der er ikke nogen, der har spurgt, der er noget. Er det faldet? Okay, hvis I vil sponsor. Jeg har ikke engang svaret på spørgsmålet. Hvis I vil sponsor os, så er alle retter. Prøv at gemme den her fingermål, jeg tror ikke, I til noget. Ja, svar. På hvad? Kan jeg ikke svare på spørgsmålet? Spørgsmålet. På hvad? Nå ja, jeg synes, sådan, det er en fin nok idé. Kig på kameraet. Jeg synes, det er sådan en fin nok idé, men jeg ved ikke, om man kan kalde et mærke endnu, hvis I sådan... Ja, altså... Der er jo også mærker på noget, der er ikke lavet nogen cykel med det, så jeg ved ikke, om man kan kalde det et mærke på den måde. Det er et mærke. I har en idé. Det er et mærke. Det er jo ikke et mærke endnu. Det er et mærke. Det synes jeg. Det synes jeg. Det synes jeg også. Så er det 2 mod 1. Det synes jeg ikke, så det var jo det bare. 2 mod 1. Men at det er jo et interview om, hvad jeg synes, så skal jeg jo ikke bare, altså... Okay. Ja, hvad synes du? Du synes, at det er et mærke, ikke? Jeg synes ikke, det er et mærke. Nå, men vi cutter nu, farvel! Ja. Okay. I dag så skal vi få William til at rate alle de her cykler. Og William, vi starter med den grønne her. Kom lige herover. Okay. Hvad synes du om den grønne her? 4 ud af 10. Jamen sådan, hvor godt tror du den kører, hvis den havde kæde på? Og sæde. Jamen,
Jamen sådan vægten. Ja, du må godt røre ved den og sådan noget. Ja, du må godt tage den 5 op. ud af 10, tror jeg. Den forreste virker ikke. Det ved jeg allerede. Ja, Ja. Ja, Det er også 4 ud af træls. 10. det er også fint. Okay, fair. Hvad var den næste? Det var den her. Giganten. Willy. Så det er custom lavet. Custom made. Vi har selv lavet den her, det ved du nok også selv. Custom made from Denmark. Eller Godly Bikes. Den virker. Ja, den er fin nok. Du behøver ikke teste den der bagved. Sædet. Ja, det er lige meget. Bare raten. Jeg kan huske, at den havde fuld... Hvordan ser den 7 ud? ud af 10. Og Og- hvad tror du, den kører? 6 ud af 10. 7, det er næsten værre end 1, jeg ved ikke hvorfor. Det er bare fordi, det er sådan noget, man bare siger. Det er min. Ja, jeg er lige også sådan. Hvad synes du om? Det er sygt at tænke over, hvor dårlig min er, men alligevel er den ikke den dårligste. Ja, det er ligesom... Sædet. Fint nok skal have 5 ud af 10 og 4. Nej, Ja. 4,5. Altså sådan hele cyklen. Ja, 4,5. Sådan, hvad med udseende? Jamen udseende. Er det du rated, eller hvad, Ja, hvor godt udseende. den kører? Prøv at gætte, hvor godt den kører. Har du prøvet den? Jo. Ja. Så prøv lige at gætte, hvor godt. Nej, så sig lige på. 5,5 ud af 10. Seriøst? Ja. Okay, kom med det. Så rykker vi videre til my bike. Hvad synes du om mig cykel her? Men det siger stedet. Fint nok. Så det er lidt løs. Ja. Hvad så med cyklen overall? De er lidt løs lige her. Det er fair nok. Hvad synes du så om cyklen er sådan i det hele? Prøv lige. Hvor godt tror du, den kører? 5 ud af 10. Okay. Ja. Hvad? Så rykker vi til den sidste cykel herovre. Så er der ham, vi har kidnappet herhenne. Vi er lige bange for den her. Ja, den sidste cykel. Jeg gider faktisk ikke tage den op. Jeg gider ikke bruge kræfter på den. Så, det her er den sidste cykel, og så skal du rate den på udseende, og hvor godt du tror, den kører. 3,5. Jeg skulle lige teste, om sædet sad ordentligt. Hvad så, hvor godt den kører? Har du prøvet den? Jeg er ret så special over de der sæder der. Prøv den første cykel. Ja. Det mangler sæde, løs sæde. Nu skal jeg bare til at sætte sæder. Okay, ja. Hvor godt tror du, den kører? 5 ud af... Ja, 5 ud af 10. Hvad må jeg sige? Mm. Okay. Yes. Og det Udseende, var- hvad med udseende? Det er sådan 3 ud af 10, ja. Ja, Simon. Ja, det er med. Og så tak for i dag. Vi slutter nu. Nej, vi skal også interviewe ham. William, hvilken cykel vil du helst cykle på? Den hvide en forreste. Det er som min. Ja. Nå. Jeg tror, det er over. Du kan huske, at der er 2 hvide. Jeg siger den forreste. God suspense, William. Ja. Okay. Det er så spændende. Okay, næste spørgsmål. Hvilken en vil du helst sådan cykle på i fritiden og sådan noget? Den hvide forreste igen. Jamen god. Ja. Bare sig Simons. Okay. Og hvilken en vil du mindst cykle på? Simons bæreste. Anden værste. Den grønne? Nej, Den anden hvide. Ja. Airwalken. Ja. Og den grønne, den kan ikke engang cykle. Hvis den havde ting på. Okay. Jamen, Men okay. nu er du ligesom Mikkel. Hvis den her. Nej, okay. Hvilken en vil du synes, der var grimmest? Vil du synes det? Hvilken en vil du synes, der er pænest? Næste spørgsmål. Hvilken en synes du, der er pænest? Det var lige spurgt om. Nå, fair. Oliver, du kommer med et spørgsmål. Hvilken en vil du helst cykle på i skole? Det er der på spurgt om. Nej, han sagde, Simon sagde fritid. Nej, jeg sagde skole lige. Du sagde fritid. Jeg sagde inden det, så sagde jeg skole. Nå. Okay, hvad synes du om vores mærke? Fint nok, jeg har ikke set det. Der er ikke nogen, der har set det. Jeg kan godt sige fint nok. Det er fint nok. Jeg spørger dig, hvad synes du om det? I laver meget gode cykler. Hvad synes du? Fint nok. Fint nok, nej, altså sådan, er der noget, du synes, vi kan forbedre, noget vi kan... Jeg har ikke set det.
Jamen, så skal du heller ikke sige det fint. Du spørger jo mig så om det. Hvor svarer du så sådan der, altså? Jamen, så skal du bare sige, nej, jeg synes det er grimt, eller sådan noget. Nej, hun kunne også bare sige, at jeg ved ikke så meget om det. Ja, Seriøst. Det ved ikke. Efter, okay. Ja, tak for din interview, I også vil gerne. Ja. Og nu skal vi slutte videoen, kom. Ja. Så, Vi vil, sige tak for den her video, og vi ses næste gang. like, hvis vi skal lave et mere interview. Og Det er Hjalte. I må godt sponsorere os. Yes. Vi ses! Hej.